Yes. Jeg vil fremlægge her omkring substitutionsmetoden, som er en måde at integrere på. Det første vi ser på, det er beviset for det her, og det går på, at man starter med en eller anden form for sammensat funktion, som er f af g af x. Og den vil vi prøve at differentiere, så vi går den anden vej, end det vi egentlig skal bruge metoden til. Hvis vi kan bevise eller udlede, hvad det her er, så kan vi bruge den form, som det står på, og hele tiden integrere i forhold til den her. Det er det, metoden går ud på. Beviset lyder selvfølgelig, at vi integrerer den her, og det gør vi via integration, eller differentierer den her, og det gør vi ved den måde, man differentierer en sammensat funktion. Og det er, at man differentierer den yderste først eller den inderste stå, og så differentierer man den inderste bagefter. Så det her, når vi differentierer det her, så bliver det til... det skal vi ikke gøre. Vi gør bare sådan her. Så det her, det er lige... vi differentierer det, når vi vil differentiere det, så vi gør sådan her. F mærke af gx. Nu gør vi sådan. Så viser vi, at vi differentierer det. Det er lige med. Det er, hvor vi starter på. Så gør vi det, at vi tager og differentierer den yderste første, det må være den store f mærke. Og så skal vi lade den inderste stå, det bliver så bare gx. Og så skal vi gange det med den inderste differentierede, som så må være g mærke af x. Så. Det der, så længe vi har noget, der står på den her form her, så kan vi bruge substitutionsmetoden. Fordi at når vi har, skal integrere, hvis vi nu skulle integrere det udtryk her, så vil vi selvfølgelig sætte en integraltegn på hernede, og vi vil sætte det i forhold til den variable, vi har, som i det her tilfælde er x, på derovre. Og substitutionsmetoden siger så, at det skal give til det her. Jamen, hvis vi tager den her ud og integrerer eller differentierer den for sig selv, så vil den blive g af x dx. Så der kan man erstatte det her. Så hver gang vi har en eller anden sammensat funktion, hvor det inderste kan tages ud og erstattes med noget, der står på siden af i forhold til dx, så kan vi anvende den her substitutionsmetode. Det vil vi så gøre nu. Vi vil tage et eksempel op, og så vil vi prøve at se et eksempel, hvor vi bruger det her. I eksemplet der er nogle grænser, som bliver interessante på et tidspunkt, men til at starte med vil vi lige prøve at bare gå igennem det uden grænser. Så vi tager integralet, integralet af sinus i det tredje til x dx. Den skal vi prøve at integrere. Det første vi vil gøre, det er, at vi vil prøve at omskrive det her til noget andet, så vi kan prøve at arbejde med den potens der. Vi ved, at når noget står i tredje, så svarer det til det gange, så selv 3 gange. Så det her kan vi også tage ud og sige, jamen det må være det samme som integralet af sinus i anden til x gange med sinus til x dx. Så kan vi omskrive den her i forhold til en formel for trigonomiske funktioner, der siger, jamen det der sinus i anden til x, det er det samme som 1 minus cosinus i anden til x. Til slut. Det skal vi så gange med sinus til x. Og det er stadig i forhold til x. Nu tager vi så finder ud af, hvad vores u er. Vi vil gerne substituere det her ud. Og grunden til, at vi ved det, det er fordi, at vi ved, når vi differentierer noget af det her, så vil vi få det til at ligne noget med det herovre. Fordi cosinus, når vi differentierer det, så bliver det noget med sinus. Så hvis vi laver vores u herovre, så siger vi, at vi kalder vores u for cosinus x. Ja. Det er vores u. Så skal vi finde ud af, via substitutionsmetoden, det var det vi så bevise før, vi skal finde ud af, hvad det er, når det differentieres. Jamen, den her side differentieret, det er du over dx. Og den anden side differentieret, hvis vi skal differentiere cosinus x, jamen det bliver til minus sinus x. Det der sinus x, det har vi i hvert fald her. Så vil vi gerne have du til at stå alene, for du det betyder, at vi må integrere i forhold til u i stedet for. Så vi omskriver den her, eller vi regner ned på den her, så skal vi have isoleret du
Så vi starter med dx over på den anden side. Det bliver sådan set du er lige minus sinus dx. dx. Nu er vi tættere på det lignende det her nede. Det er endnu tættere på at ligne sinus dx til dx. Der er lige det minus der. Så det minus, det rykker vi op på den anden side herovre. Sådan så vi har minus du er lige sinus dx. Godt. Nu har vi et udtryk her, som vi også har herovre. Så det der kan vi indsætte i stedet for her. Der kan vi altså sige minus du. Det er lige det der, så der kan vi skrive minus du i stedet. Og vores u kan vi indsætte i stedet for cosinus dx, det skal så sættes i anden. Så den her hernede kan vi omskrive. Gør vi lige heroppe igen. Vi omskriver den her, så vi får integralet, parentes, 1 bliver stående, minus, det kalder vi for u i anden. Og sinus til x dx, det kalder vi for minus du. Men det der minus, det betyder bare, at det er et negativt integral, så der trækker vi minuset ud foran integraltegn. Og så kan man bare forstå du her. Så. Hvis vi havde haft grænser på den her, det her integral her, så kunne vi vende grænsen om for at gøre det til et positivt integral. Hvis du har et integral, der hedder 0 til pi, hvis det er det positive integral, jamen, så er det negative integral. Det negative integral, det vil være integralen fra pi til 0. Vender bare grænsen om. Fortsætter med at regne med en grænse til at starte med, så vi siger, at vi har negativ integral. Negativ integral. En konstant, når vi integrerer den, så får vi bare gange vores variable på. Det vil sige, at vi har u. Og det skal minuses med u opløst i anden integreret, og det er u i tredje over 3. Vi fjerner bare en parentes, det betyder ingen, vi bare det bestående. Og det vil fortsat du. Så vi kan fjerne vores integraltegn, vi kan fjerne det der, for nu har vi integreret den, så nu har vi bare det negative bestående her. Det negative her foran, det er jo så bare på u. Det her herinde er den her op integreret, men fordi vi ikke har nogen grænser på, er vi nødt til at sætte en konstant på, fordi vi ikke ved, hvor hen ligger i højden i koordinatsystemet. Så vi er nødt til at bestemme en funktion, så vi er nødt til at sætte den her konstante på, når vi integrerer med grænser. Så det her det er faktisk vores integration af sinus 3 til x.